Jamen, i vores virksomhed har vi længe gerne ville i gang med sådan serviceaftaler, hvordan skulle vi gribe det an. Og jeg har fået en masse redskaber til, hvordan kan vi starte ud på det. Hvor er der noget potentiale, vi ikke havde tænkt så meget over. Og gode råd til, hvordan vi ligesom kan starte op. Så det synes jeg faktisk har været rigtig givende for os. Jamen, jeg synes, andre burde deltage for at få nogle redskaber til, hvordan kommer vi i gang med det her, og høre fra andre, der har stået i samme situation, så kan man få nogle gode råd, man kan få noget inspiration. Og så helt sikkert fordi, at man får nærmest en køreplan til, jamen altså, hvis du starter her, så kan du nå herhen til. Og det tror jeg klart, hvis man sidder som virksomhed og ikke ved, hvordan skal vi starte ud, eller kan vi det her i vores virksomhed, så vil det her klart være stedet at gå hen for ligesom at komme i gang. Ja, og hvis I vil høre mere om servicization, så kontakt mig, og så tager vi den derfra.